Vi skal se på et eksempel på at opstille en ligning ud fra en sproglig beskrivelse, en lille gåde, og et eksempel på, hvordan man ved at bruge en formel også får en ligning frem. Her har vi en lille historie, som beskriver et problem. Marie, der har købt kokostoppe og teboller og flødekager, og får at vide, hvad hun i alt betaler, 205 kroner. Og nu vil hun gerne vide, hvad en flødekage, hvad en kokostop koster. Og hun kan huske, at kokostoppene var 2 kroner dyrere end tebollerne, og at en flødekage kostede 10 kroner mere end en kokostop. Kan hun ud fra de her oplysninger opstille en ligning og finde ud af, hvad en kokostop koster? Når man skal opstille en ligning på baggrund af sådan en lille historie her, så er det en god idé lige at skrive de oplysninger, man får ned, sådan lidt overskueligt. Så vi har altså her 6 kokostoppe, 8 teboller, 5 flødekager i alt 205 kroner. Og vi får at vide, at en kokostop er 2 kroner dyrere end en tebolle, og en flødekage 10 kroner dyrere end en kokostop. Og hvad er prisen på en kokostop? Så skal vi finde ud af, hvad er vores ukendte her? Ja, vores ukendte, det er, at vi kender jo hverken prisen på kokostop, eller flødebolle, eller tebolle. Så i virkeligheden kunne vi jo sige, at vores ukendte x, det kunne være prisen på en kokostop, eller prisen på en tebolle, eller prisen på en flødekage. Det der er sådan lidt frit valg her. Nu vælger jeg så i vores eksempel at sige, at det skal være prisen på en kokostop. Men i virkeligheden kunne vi sagtens gennemføre det her ved at flytte, at sige, at x skal være prisen for en tebolle eller en flødekage også. Nu siger vi det her. Så en kokostop koster x kroner. Vi ved ikke, hvad x er endnu. Det er det, vi gerne vil finde ud af. Hvis en flødebolle koster x kroner, så koster en tebolle jo 2 kroner mindre. Så det må være x minus 2 kroner. Og en flødekage, den er 10 kroner dyrere, så det er x plus 10 kroner. Så lad os lige tage vores oversigt her. Vi har altså så prisen for en kokostop, det var x, og for en tebolle x minus 2, og for en flødekage x plus 10. Og nu skal vi så prøve at stille ligningen op. Vi ved, at 6 kokostoppe, 8 teboller og 5 flødekager, de koster 205 kroner. Men det kan vi jo formulere i en ligning ved at sige, at 6 gange prisen på en kokostop, det er jo den, vi har kaldt x, plus 8 gange prisen på en tebolle, men det er jo x minus 2. Her er jeg nødt til at sætte en parentes, fordi 8 skal jo ganges med x minus 2, altså hele udtrykket x minus 2 og ikke kun x. Og så har vi også lige de 5 flødekager. 5 gange prisen for en flødekage, som var x plus 10. Og alt i alt, der ved vi, at det giver 205. Sådan. Så her har vi altså opstillet en ligning, hvor x er vores ukendte pris på en kokostop. Og hvis man løser den her ligning, så finder man altså ud af, hvad en kokostop den koster. Hvis man løser den her ligning, det kan I jo prøve selv, så får man faktisk, at x er lig med 9. Og det må jo betyde, at en kokostop koster 9 kroner, og en tebolle 2 kroner mindre, det vil sige 7 kroner, og en flødekage 10 kroner mere, det vil sige 19 kroner. Så det var et lille eksempel på at opstille en ligning ud fra sådan en lille historie her. I det næste eksempel, der vil vi gerne prøve at finde ud af, hvordan kan man beregne alkoholpromillen ud fra, hvor mange genstande man har drukket. Og det kræver, at vi lige prøver at finde en sammenhæng imellem, hvordan kan man beregne alkoholpromillen i forhold til, hvor meget man har drukket, hvor meget alkohol man har drukket, og hvor lang tid der er gået. På sundhed.dk, jeg skal nok lægge et link under videoen, på sundhed.dk, der kan man finde en beskrivelse af, hvordan man kan beregne alkoholpromillen. For en ordens skyld skal jeg lige understrege, at det her det er altså en omtrentlig beregning. Det er meget kompliceret, hvordan det foregår, så det her det er altså bare en omtrentlig beregning af promillen.
Og det første, vi lægger mærke til, det er, at der er forskel på kvinder og mænd. Og det er, fordi der simpelthen er en helt fysiologisk forskel på kvinder og mænd. Så hvordan kan man beregne promillen? Ja, der står noget her om alkohol i gram, divideret med kropsvægten i kilo, gange 60%, minus 0,15 gange, hvor mange timer, der er gået fra drikkestart, og så har man promillen her. Og for mænd er det næsten det samme. Der skal man bare gange kropsvægten med 70% i stedet for 60%. Ud fra den beskrivelse, som der nu er her i sundhed.dk, så kan vi altså sætte nogle parametre op, eller nogle variable op her, kan man sige. Vi har alkoholpromillen, den kalder vi for P. Og A, det er, hvor meget alkohol man har indtaget, altså alkoholmængden målt i gram. Og V, det er kropsvægten i kilo. Og T er antal timer efter alkoholindtag. Så kan man faktisk sætte en formel op her. Sådan ser den ud for kvinder. At alkoholpromillen kan beregnes på den her måde. 60% af kropsvægten, det er jo det samme som 0,6 gange V. Og på samme måde her, 70% af kropsvægten, det er 0,7 gange V. Så vi har altså de her to forskellige formler for henholdsvis kvinder og mænd. Da vi kan se, at alkoholpromillen den afhænger altså både af køn og af vægt, så bliver vi nødt til at beslutte os for, hvad er vores eksempel her. Så hvis vi nu siger, at vi ser på en mand, der vejer 85 kilo og har drukket 6 genstande. Han vil gerne vide, hvornår han kan køre bil, det vil sige, hvornår hans alkoholpromille kommer under 0,5. Så husker vi vores variable her. Og vores formel, og så kan vi faktisk stille en ligning op. Og det eneste, vi mangler at finde ud af, det er, hvor meget alkohol er der i en genstand, og der plejer man at sige, at en genstand svarer cirka til 12 gram alkohol. Og nu synes jeg, at I skal sætte videoen på pause, og så prøv ud fra de oplysninger, der står lige nu og her, så prøv at løse problemet selv. Se om I kan finde ud af, hvor mange timer går der før den her mand, der vejer 85 kilo og har drukket 6 genstande, hvornår han kan køre bil, hvornår hans promille er nede på en halv. Ja, måske har du selv fundet svaret, men nu vil jeg i hvert fald lige skitsere, hvordan man kunne gøre det. Så vi har altså vi kan indsætte vores værdier her, at tiden, hvor lang tid der skal gå, ja, det er jo vores ubekendte. Derfor har jeg skrevet T lige med spørgsmålstegn. Og vægten, det var de 85. Og alkoholmængden, jamen han har jo indtaget 6 genstande af 12 gram alkohol, det vil sige 6 gange 12, 72 gram alkohol. Så A er 72. Og den promille, vi ønsker regne på, det er jo 0,5. Vi vil gerne finde ud af, hvornår er det nede på 0,5 promille. Og så indsætter man de oplysninger i formlen her. Og så får vi det her. Altså alkoholpromille 0,5 af alkoholmængden 72 gram, vægten 85. Og T, det er den ukendte, den har vi ikke. Der kan vi ikke sætte nogen værdi ind. Det er jo nu har vi faktisk en ligning, som man kan løse. Den her ligning, der står her. Den her ligning. Der er jo en ubekendt, og den hedder så T i vores tilfælde. Rigtigt, vi plejer at lave ligninger, hvor den ubekendte hedder X, men her hedder den ubekendte T. Det gør ikke nogen forskel, når man skal løse den. Hvis man så løser den her ligning, ja, så vil man finde, at T er lige med 4,73. Og det må jo så betyde, at efter cirka 5 timer er mandens promille under 0,5. 4 timer og 3 kvarter
hvis vi skal være helt nøjagtige. Så det var et eksempel på at opstille en ligning ud fra en formel her. Og det gælder generelt mange, mange, mange formler, at de ofte giver anledning til, når man indsætter de størrelser, man kender, så er der en ukendt størrelse tilbage. I vores tilfælde var det t.